Stop, folks! Velkommen tilbage til Grønbæk Gaming. Velkommen tilbage til helt nyt multiplayer gameplay. Denne gang kigger vi på GTA 5 Team Deathmatch, hvilket er faktisk noget, jeg nyder rigtig meget at spille. Jeg er endelig kommet online, og lige hurtigt note omkring gameplayet. Det her, det var det første, eller det var den første Team Deathmatch, jeg nogensinde spillede i GTA 5. Og I vil se, jeg får hammerhøvl. Jeg blev skudt, jeg ved ikke hvor mange gange. Men pointen er, at jeg vil vise jer, at det her det virkede nu. Og i tilfælde af, at nogen der ikke skulle opdage det, måske ikke lige haft tid til det. Eller hvis der er nogen, der har tænkt, jeg køber ikke spillet, før jeg ved, at jeg er 100% sikker på, at game eller at online-delen virker. Her tænkte jeg, nu vil jeg uploade det her, og nu vil I få muligheden for at se det. Og jeg har også optaget et par kampe efter det, så I kan forvente at se meget mere til online-delen af GTA 5 på min kanal. Så det vil nok blive det. Altså, hvor meget jeg end elsker at kommentere over Call of Duty spil eller Call of Duty gameplay, så synes jeg faktisk, det vil være rigtig godt til at lave commentaries over i stedet for Call of Duty. Ikke at sige, at der ikke vil komme mere Call of Duty op på den kanal. Det vil da gøre, specielt i november måned, når Ghosts kommer. Men jeg er faktisk ret hooked på den her multiplayer del. Jeg synes simpelthen, det er så velbygget sammen, så det er helt vildt. Udover at jeg får hammerhøvl, som I kan se i første gameplay. Jeg lover, at det bliver bedre. Så, men jeg tror godt, det kunne blive, fordi længden af spillet, det svarer nogenlunde til en Call of Duty kamp. Så det kunne godt gå hen og blive det gameplay, der går hen og siger, hey, vi erstatter lige lidt her, og så siger vi, nu bruger vi det her gameplay frem for Call of Duty i nogle commentaries. Så når jeg snakker om nogle emner eller et eller andet, så kunne det godt blive GTA 5 gameplay, jeg brugte i stedet for Call of Duty. Jeg ved ikke, hvad folk siger til det. Jeg ved ikke, hvad folk siger til at se multiplayer-delen her, selvom jeg får høvl. Men jeg er rimelig sikker på, at vi samlet set som holdet, ikke på grund af mig, vinder kampen. Det er jeg rimelig sikker på. Og jeg har også en spændende kamp, der kommer op, hvor vi faktisk kun var 2-3. Mig og en random person mod 3 andre. Og hvor vi... Ja, lad mig sige sådan her. I finder nok ud af, hvordan det kommer til at gå, når det gameplay kommer op. Så... Men hvad synes jeg om GTA Online Multiplayer? Som I nok kunne forstå på det første her, så synes jeg rigtig godt om det. Jeg nyder det faktisk rigtig meget. Og min plan er, at jeg skal have... På den her konto, jeg har her, min privat konto, der har jeg selvfølgelig et crew med nogen fra min klasse. Eller vi skal opbygge et crew. Men planen er, at jeg gerne vil oprette en ny PlayStation network konto, hvor jeg så kobler den til Rockstar Social Club, og hvor jeg kan danne en crew med subscribers. Og det vil sige, at den nye konto, der vil folk der vil så køre efter først til mølleprincippet om, hvem der ansøger først kommer på vindlisten, og så sletter alle vennerne på et tidspunkt, og så laver jeg en ny først til mølle om, hvem der kommer først, sådan til vi kan få lov til at spille noget GTA sammen. Det vil så sige, at jeg skulle så level helt op forfra og så videre, men det gør sådan set heller ikke så meget. Jeg synes, det er sjovt. Ja, det ved jeg ikke. Hvad siger folk til det? Vil det være noget, folk vil være interesseret i? Altså. Jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg også vil gøre det med Call of Duty, og jeg har slået op nogle gange på Facebook. Men jeg sletter dem altid igen opslagene, hvis der ikke kommer respons på dem. Eller bare fordi jeg ikke vil have folk, de skriver dagen efter og siger, hey, jeg er klar nu, eller et eller andet, hvor jeg så ikke er klar, hvis de ikke lige har kigget på tidspunktet eller sådan noget. Så, men det ved jeg ikke, hvad folk siger til. Vil folk gerne spille TDM i GTA 5 sammen med mig? Jeg synes, det kunne være mega awesome. Lige have nogle mics på, og så bare rende rundt, og så nakke de andre. Altså, jeg kører nok ikke race, for jeg røver lidt til at køre race. Bare racerspil generelt. Så det ville da nok ikke blive noget af. Men i hvert fald, jeg ville være frisk på noget TDM, noget bankrøveri, noget fjol rundt og have det sjovt. Bare et eller andet. Som jeg så vil lægge op på kanalen også, sammen med jeres subs. Altså, jeg synes, det bliver meget fedt. Jeg ved ikke, om man på Elgato'en her, som jeg optager med, om den er i stand til at kunne optage lyden fra mikrofonerne, hvis der nu er nogen af jer, der har mikrofoner. Det er jeg ikke helt 100% med på. Men ja, det kunne være meget awesome, så man kunne høre, hvad fanden vi snakker om, eller et eller andet. Så vi laver noget Playing with Subs Live Commentary. Awesome Mac. Awesome, awesome. Det kunne den godt hedde. Det siger vi. Det synes jeg i hvert fald. Ja, det kunne den godt. Fordi
jeg nyder det her, og jeg tror, det vil blive rigtig meget bedre, jo flere man har spillet sammen med det. Og det er ikke altid, jeg har folk at spille med det. Måske ikke altid, I har en at spille med. Det kunne jeg måske være kunne være den substitut, men det ved jeg ikke. Men skriv endelig ned i kommentarerne, hvad I kan. Og hvis I kunne lide videoen, så please, giv den et like. Og hvis du er ny, subscribe for mere GTA 5 video. Så ses vi i næste video, gutter. Hej.